Yes, mand. Jeg får lov til at skide i dag. Woo! Men skal vi ikke lige først skide? Nej, hvad han tror selv? Altså, ham der skal skide der, ikke? Kom nu, Pelle! Altså, han er lidt knoldet i dag. Der går simpelthen så meget lort i mit hoved. Det er helt vildt. Der foregår så meget lort i mit hoved. Det er så vildt, Bøl. Prøv lige at se. Min tunge og vandet flyver bare rundt. Hej, jeg hedder Ragazzi, og jeg... Du holder bare din kæft, lille drømme. Nej! Jo. Nej! Nej, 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 nej! Hvad laver vi? Jeg har lige sagt det her til dig før. Hold kæft, du kan. Kæft, hvor er det her grimme, mand. Det mærkes bare som lort. Ja, det er da ligesom dig. Du er da også grim. Det er det jo, man. Jeg gider at trykke dit hånd. Kæft, hvor er den himmelgrim. Jeg tror, den gik det til altså til. Modstand hjælper. Hakkali. Jeg skal skide. Det er simpelthen til taberagtigt. Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Ej, okay, venner. Jeg tager nogle røvhuller, mand. Jeg skal skide. Det er det. Min dæk, det er bare ikke godt nok. Det er så dårligt, at jeg får lyst til at skide. Jeg skal skide helt vildt. Så skide i dine bukser. Prøv lige at holde kæft, hvor er det her grim. Bukser! Hvad fanden er det? Hold no. kæft, du er grim. Hun er så grim, og hvem er det? Hun er så grim, hvem er det? Hun er så grim. Hej. Lort i min mund. Mig pakker der, mand. Styr dig! Hvad fanden er det? FF. Jeg skal skide. Nu holder du bare din kæft, for jeg skal skide. Ved du hvad? Du er Stop, du er så grim. Hold nu kæft, mand. Du kan selv være grim. Du er så grim. Dit svin. Du er så grim. Ja, ved du hvad, du kan fucking bare fuck hjem til mig. Nå, det gider sgu da ikke. Men jeg skal skide. Skal vi? Det er super, det her. Det var så super. Skal vi snart i gang med? Hey, hvad fanden er det? Kæft, jeg skal skide. Jeg skal altså skide, kan jeg ikke snart blive færdig? Hold nu din kæft, Yuki. Du er sådan en klam røvdyr. Jeg hedder altså blowjob man. Hvis du er så klam. Hold din kæft, blowjob man. Eller hvad fanden nu hedder Yuki Pig, man. Hvor kæft, hvor er det en grim hændel, mand. Nej, det er en blowjob man. Okay, det var mig, der var det. Hvad er det, de tænker på? Jeg giver et blowjob derhjemme, lille Yuki. Og kæft, du er dum. Jeg giver et blowjob derhjemme. Nej, jeg har selv pik. Nå. Hej, fucking Yuki Pig! Så er vi i gang med.
Ved du hvad, jeg gider sgu ikke det her. Man! Ved du hvad, jeg skider sgu ikke det her, farvel.